Hej, jeg hedder Jakob. I den her video vil jeg undersøge, hvor langt en Skoda Enyaq 60 kan køre på motorvej på en opladning. Bilen jeg tester i dag er den her Skoda Enyaq 60 fra 2021, som har kørt ca. 30.000 km. Jeg ved, at elbiler bruger en del mere strøm, når de kører motorvej, men jeg er ret spændt på at få det testet i virkeligheden. Bilen her har et batteri på 62 kWh, hvoraf man kan bruge 58 kWh. Den er opgivet til at kunne køre 403 km, jævnfør WLTP-standarden. Jeg har tidligere lavet en test af en Skoda Enyaq 60 ude i virkeligheden på en tur med blandet motorvej, landevej og by. Der fandt jeg ud af, at bilen på den tur kunne køre, hvad der svarer til 312 km, når det var under 5 grader. Men i dag er det en anden test, fordi der skal jeg ud kun at køre motorvej. Når jeg om lidt kommer ud at køre, fortæller jeg, hvordan jeg har tænkt mig at lave testen her på motorvej. Jeg har spekuleret lidt over, hvordan jeg på en fornuftig måde tester, hvor langt de her forskellige elbiler kan køre, når man kører motorvej. Og jeg er kommet frem til den her løsning. Jeg kører ud på motorvejen, så sætter jeg fartpiloten til ca. 120 km i timen. Jeg vil i hvert fald forsøge at ramme en gennemsnitshastighed på 120 km i timen, fordi det ligger lige over det landsgennemsnit, der er for motorvejskørsel i Danmark. Den ligger på ca. 118. Når jeg så kommer på motorvejen har sat fartpiloten i gang, så venter jeg til, at den skifter 1% på tælleren. I det her tilfælde var det, da den skiftede til 65%. Så nulstiller jeg bilens triptæller, og så ser vi, hvor mange kilometer vi når på de næste 10% strøm, vi bruger fra bilen. Og jeg kan jo risikere, at der er lidt trafik, så jeg bliver nødt til at sætte hastigheden lidt ned, men så kører jeg det hurtigere bagefter, så gennemsnitshastigheden den ender på 120 km i timen. Det gør så det her med at køre 10% af rækkevidden. Både den ene vej på motorvejen, så vender jeg om og gør det også den anden vej. For simpelthen at kompensere for, at der vil være medvind den ene vej. Og så bliver der jo på den her måde den samme modvind den anden vej. Så kan vi se, hvor mange kilometer bilen den kører hver vej. Det lægger vi sammen og regner ud, hvor meget rækkevidde vil det så give på et fuldt batteri. Men det regnestykke tager vi lige, når vi er kommet hjem fra køreturen her. Inden jeg tog afsted på turen, så har jeg lige tjekket, at dæktrykket var, hvor det skal være. Jeg har sat det på 3 bar. Klimaanlægget har jeg sat på 20 grader. Og udenfor er der i dag 9,5 grader, siger bilens infotainmentsystem. Det er støvregn. Det er ikke godt for rækkevidden, men jeg tænker, det er meget gennemsnitligt for Danmark. Så på den måde er testen her et forsøg på at gøre det så virkelighedsnært som overhovedet muligt. Efter at være kommet hjem fra turen, kan jeg nu kigge på det data, jeg har indsamlet. På de første 10%, jeg kørte af bilens batteri, kunne jeg køre mellem 23 og 24 km. Så vendte jeg om og kørte 10% af den anden vej, og der kunne jeg køre mellem 21 og 22 km. Jeg kunne godt have tænkt mig et decimal mere på bilens triptæller, simpelthen for at kunne vide, om jeg havde kørt 23 eller 24 eller 23,5 km på de her 10% strøm, jeg har kørt af bilen. For det kan godt have en betydning på 5-10 km i mit resultat, når jeg nu ikke har det her decimal. Men jeg har forsøgt at gøre regnestykket så præcis som muligt med de data, jeg har. Det lykkedes mig at køre 45 km på de i alt 20% strøm, jeg har kørt af bilens batteri. Og det giver mig en rækkevidde på 225 km, og det var i dag, hvor det var 9,5 grader, det var lidt regn i luften, og jeg har kørt med 120 km i timen i gennemsnit. Jeg kan også godt forstå, hvis kommende elbilsejere eller folk, som har købt sådan en bil her, bliver en lille smule skuffet, hvis de går ind til sådan en bil her med en forventning om, at den kan køre alle 403 km, som den er opgivet til, også ved motorvejskørsel, når det er koldt, og ved høje hastigheder. For det kan bilen ikke. Derfor er det jo vigtigt, at man inden da har undersøgt det, for eksempel ved at se en test som den her, eller ved selv at prøve det ude i virkeligheden. Derfor synes jeg også, det er super spændende at møde kunder her i min butik og få snakken om, hvad de skal bruge bilen til, så vi kan finde ud af, om den bil, de kigger på, er et match for dem. Det er vigtigt for mig, at du ikke ser den her test og så tænker, jamen en Skoda Enyaq 60, den kan kun køre 225 km på et fuldt batteri. Fordi det er ikke muligt at starte med at køre 120 km i timen, og så bare blive ved til batteriet, det er tomt. Du vil altid skulle hen til motorvejen, hvor du kører langsommere, inden du kan komme op og køre hurtigt, og du skal typisk også af motorvejen igen og køre et eller andet sted hen. Så har du en tur, der er længere end 225 km, jamen så kan det muligvis godt lade sig gøre, så frem det ikke er hele turen, der er på motorvej. Der er også nogle ting ved min test her, som trækker ned i rækkevidden. For eksempel, at det er så koldt, som det har været, og at det regner.
for rigtig mange mennesker, at det her er en bil med rigelig rækkevidde. Og så er det klart, at der kan være en sommerferie ned igennem Europa, hvor man må nyde et par ekstra pauser for at få ladet bilen op. Heldigvis er det varmere end 9,5 grader, når du skal på sommerferie. Tak fordi du har set med på den her test. Du finder flere test på vores kanal, og jeg vil blive rigtig glad, hvis du giver den her video en tommelfinger opad. Hvis der er en bil, som du tænker, det kunne være sjovt, at jeg lavede en test på, så kan du bare skrive den i kommentaren under videoen. Så tager jeg den med i mine overvejelser til en af de kommende videoer. Tak fordi du ser med. Hej hej.